Så er vi tilbage i køkkenet, og som I kan se her, så skal vi have noget laks og noget henne, der er noget rød kai paste, nogle nudler, noget kokosmælk, ingefær, fiskeolie, lime saft og noget andet godt. Så skal vi have noget peberfrugt og noget, hvad det hedder, forsløg. Og så herover skal vi også have noget koriander i. Som I nok kan se bag mig, så er det ret mørkt. Klokken den er 7 præcist, så Kasin skal til svømning, så vi valgte at se en serie i sengen. Så spiser vi lidt, for mit vedkommende spiser jeg en lille bitte smule aftensmad. Så har jeg 15 km, jeg skal løbe, det gør jeg, mens Kristine er til svømning. Så spiser jeg så resten af min mad, når jeg kommer hjem. Det var lige det, der blev prioriteret i dag. Det var lige at se en serie sammen med Kristine. Hun havde ikke noget eftermiddagstræning, så det passede skide godt. Men det er altså vores aftensmad, som I kan se, så ruder det altså en del her. Men jeg lover, det er ryddet op om ikke så lang tid. Skal I bare se her, kan vi gøre sådan her. Og så er der altså ryddet op. Det eneste, vi nu egentlig bare mangler, er at smide nudlerne, eller laksen, peberfrugt, peanuts og forsløg over deri. Eller det vil sige, vi tager lige en lille klat hen på tallerkenen, så pynter vi med det der bagefter. Nu går der heller ikke så forfærdeligt lang tid før Kirstine. Men som sagt, 15 km, det bliver i et roligt tempo. Så ikke noget voldsomt. Det er lidt mørkt udenfor, så ja, det kan være, at jeg skal gå ind og lægge mit tøj klar egentlig. Og de ved vi jo alle sammen godt, hvor gemmer sig. Det er nemlig herinde, det sner. Hvad skal vi have? En rolig sko. Skal vi se, om de er tørre, dem der står herude. Ja, de er tørre. Så tager vi sgu dem i dag. De var simpelthen blevet så våde efter sidste gang, vi var ude med løbeklubben, og så skulle jeg også lige vaske dem. Det er godt en gang imellem lige at vaske sine sko. Det kan være, at jeg skulle lave en video på, hvordan jeg vasker mine sko. Nogle gange har jeg faktisk kastet dem i vaskemaskinen, men det har de ikke så godt af. Så der er en meget bedre og skånsom måde, hvorpå man kan få sine sko rene. Men vi tager altså Pegasus, jeg tror det er 37. Jeg er faktisk ikke helt sikker. Nu kan jeg selvfølgelig godt huske det. 37, hvad snakker jeg om? Det er de der, det er æren, jeg har hernede. Jeg tror faktisk, det er dem her. Nike Zoom R 37. Det er selvfølgelig Pegasus Turbo 2, men det er fordi, det er så langt siden, jeg lød i dem, så glemmer jeg jo nærmest, hvad de hedder. Men det er Turbo 2'en selvfølgelig, så det er en god hverdagssko. Jeg har i hvert fald løbet en del kilometer i den efter. Jeg skal også have nogle flere sko, altså det er... Jeg mangler nogle gode hverdagssko. Ja, det går ikke at løbe i carbon hele tiden, selvom jeg godt kan lide det. Det er egentlig mest fordi, på se her. Grunden til, at jeg godt kan lide den her sko for eksempel, det kan man tydeligt se her. Det er stakhøjden, altså hvor meget skum der er nede i hælen. Jeg tror, der er 36 her og 42 her. Så det er jo en væsentlig forskel, der er på skoen. Og så hvis vi tager den, vi løber i dag, der tror jeg faktisk, der er endnu mindre. Så her der kan man se... Ikke så meget. Ikke en lille stakhøjde. Større og størst. Ja, det er i hvert fald noget, man bør tænke over. Det er derfor, at jeg synes bare, at de absorberer stød så godt. Så om der er carbonplade og luftpude i, det gør mig sådan set ikke så meget. Det er spændende. Det var det endelige resultat. Jeg har, det er min portion, og Kirstine har også. Hvad? Det er dusken. Hej. Nej, ja. Det er, hun har proppet, nej, musik. Det må jeg. Proppet korianderen over til mig. Det med... Den vil jeg ikke have i dag. Hop lige ned og skriv en kommentar, om du spiser koriander. Så er vi altså i løbetøjet. Der mangler kun lige en lille bitte ting, og det er sådan set opvasken. Jeg tror ikke, der er mere herinde. Skal vi lige se. Ej, der er kun to Faxe Kondi'er. Der er heller ikke noget dernede. Så det er sådan set det eneste, vi mangler til, at jeg kan komme afsted. Kirstine er hoppet afsted. Hun har en lidt strammere tidsplan. Hun har jo et tidspunkt, hun skal være der på. Så nogle gange, så ender jeg med madlavning og opvasken alene. Men det gør mig faktisk ikke så meget. Så nogle gange, så laver hun kardemommesnuer eller kanelsnegle eller brød til mig. Så jeg tror, det går op i sidste ende. Jeg brokker mig i hvert fald ikke. Jeg kan faktisk godt lide at vaske op. Jeg hader til gengæld at tørre af. Og så har jeg fået at vide, at man må ikke bare lade det ligge sådan her. Man skal tørre det af lige efter. Det er en regel. Og grunden til det er jo selvfølgelig, at,
Hvis man lader det være, jeg ved det jo godt, så kommer der kalkpletter. Lidt ligesom ud på armaturet, hvis man ikke tør det efter man har været i bad, så bliver det helt hvidt. Så det er sådan nogle små irriterende ting, man skal gøre. Men ja, det må man gøre. Altså. Så nu tager jeg lige opvasken, og så, ja, så hopper vi afsted ned på gaden. Åh, jeg skal også have fundet en rute, mand. Det havde jeg lige glemt. Bliver vi altså færdige med opvasken, og den her flaske, den er på 950 ml, og den er super god, hvis man skal have virkelig meget væske med på sin cykeltur, men hold nu op, hvor er den besværlig at tørre af. Der skal 2 væskestykker for at komme helt ned i bunden og tørre vandet af. Det er ikke nok med 1, det kan man altså med alle de andre. Så er vi altså klar. Vi starter en lille miniserie, og så må vi se, hvor det fører hen. Men der er en app, der hedder City Strides, eller en hjemmeside, hvor man hooker op med sin Strava-account. Og så gælder det altså om at løbe så mange veje som overhovedet muligt. Og der kan man dele op i kommuner, man kan dele op i byer, man kan dele op i lande. Så det prøver vi på. Jeg har en lille bitte kamp med en, der hedder Sebastian nede fra løbeklubben. Han er godt nok meget tæt på at færdiggøre hele Frederiksberg. Men nu har jeg altså 15 km at gøre godt af, så jeg har været inde, I kan lige se ruten her, og løbe en masse forskellige veje. Og så skal jeg lige have sat mig ned på et tidspunkt og lagt en lidt mere detaljeret plan. Men jeg tror, at det kommer til at være de dage, hvor jeg bare har en helt almindelig jogtur. Der løber vi simpelthen veje. Vi starter med at løbe hele Frederiksberg. Og hvis det er, at du har en by, jeg skal løbe, så skriv en kommentar, så kan det være, at jeg laver en udfordring ud af det. For eksempel at løbe en hel by på en træningsvideo. Så må vi se, hvor mange kilometer det bliver, om det bliver 40, 50, I don't know. Skriv en by, skriv hvilken by det er, jeg skal løbe tykt og tyndt, og så ser jeg lige, om jeg kan få planlagt det. Men nu starter den her lille miniserie, Løb en by, tror jeg kalder den. Så giv gerne lige videoen allerede nu et like. Husk selvfølgelig også at subscribe, så lad os komme afsted. Det var bare lige hurtigt det, jeg kaldte den F-veje. Og det står selvfølgelig ikke for F-U-C-K, som jeg ikke lige må sige, men det er Frederiksberg-veje. Det var lige, hvad jeg ville finde på. Men afsted med os, nu løber jeg. Altså man kan sige, i det mindste blæser det ikke, men det er ret koldt. Jeg gætter på, det er i hvert fald 0 grader. Det er stensikkert. Så Garmin, så må vi lige ind i kampen her. Jeg har løbet helt dernede fra. Og længere end da. Jeg har løbet 300 meter. Jeg har ikke GPS, så der er lige så det til, jeg nu stopper lige venter, fordi at det er lidt irriterende. Jeg løber også 5.30, det ved jeg, det gør jeg i hvert fald ikke. Så nu venter vi lige til jeg GPS. Det er lidt irriterende, men ja, det kan være, at det er lidt skyerne. Ja, der er ikke nogen. Så vi ser, hvornår der kommer GPS. Nu er der gået 8 minutter fra sidste klip. Der er stadig ikke sket en fiser en bajmand. Jeg tror, jeg stopper aktiviteten, og så prøver jeg lige at starte en ny. Det kan være, at der er... Jeg ved ikke, hvad der sker. Nu har jeg prøvet at starte en ny aktivitet. Den står stadig som rød, men nu får den lige 5 minutter. Nu sker der noget. Den er stadig rød, men... kom så. Jeg hader, når ting ikke spiller. Specielt når det er pissekoldt udenfor, og jeg bare skal stå her. Men nu er den helt oppe. Er stadig rød, men... nu ser vi. Den kommer nok lige om lidt. Så lykkedes det sgu langt om længe. Jeg har lyst til at sige, at det tog mig et kvarter i alt. Men løbende er vi. Det er det vigtigste. Skal jeg lige ind i min rytme igen. Så starter det. Op og ned af veje. Nu må jeg se, om jeg bliver syg i hovedet, og jeg dropper det. Men indtil videre, så er det faktisk meget sjovt. Jeg har aldrig været her før. Aldrig. Nogensinde. Så... det er en fordel at se en masse nye steder. Jeg tror, det bliver en sjov serie, det her. Jeg glæder mig. Ej, hvor har jeg savnet at løbe nye steder. Altså, tiden flyver afsted.
så er det også bare, altså, det er det fede løb, at man kan komme alle mulige steder hen, man normalt ellers ikke ville have været. Og jeg kan bare mærke, de sidste par ture, de har været meget Ullerløvs Mose, Valby Park, ud til arbejdet. Det bliver meget det samme. Det er derfor, det der med at lægge en plan inde på Garmin, det er skidesmart. Man kan også bare vælge random, så vælger den selv directions, altså nord, syd, øst, vest. Det er super fedt for motivationen, og det er også dagens tip. Læg en rute, du ellers ikke vil have løbet. Det er nice. Så her, det er et ret hyggeligt sted. Der er masser af lys. Så der er, jeg tror, der er 8 veje eller sådan noget hen, vi skal op og ned af. Så lad os bare komme afsted. Så er vi faktisk kommet ned i den nye Carlsbergby. Det er jo alle de nye store huse eller lejligheder, der er ved at blive bygget derinde. Så man kan sige, nu er vi jo i kendte omgivelser. Det var vi ikke før. Så nu ved jeg, hvor jeg er. Jeg har faktisk været hentet at flyve med drone på et tidspunkt. Lige da jeg fik den. Så går det sgu da op ad bakke og løb opad. Lige siden dernede. Nu er det lidt hårdt, vil jeg sige. Jeg kan godt mærke, at jeg spiser mad, inden jeg løber afsted. Det er også derfor, man siger, som tommelfingerregel. Spis ikke 2 timer før din løbetur. Men altså, ja. Jeg har valgt serie i dag, så må man lide lidt på turen. Så kom vi i Søndermarken. Der er dejligt mørkt. Jeg prøver lige at løbe op til vandposten, se om de har åbnet. Jeg har virkelig, virkelig lyst til koldt, koldt vand. Så finger crossed. Ah, hvorfor skulle der ikke åbne? Nu ser vi. Håber fandme. Kom så, please. Ej. Sådan noget pis. Jeg troede rigtigt, jeg skulle op og have koldt vand. Det skulle jeg så ikke. Men jeg tror måske, det er det, det indikerer dernede, når den er rød, så er der ingen vand. Nå, jeg har det mindst en Faxe Kondi derhjemme, så det bliver den. Jeg tænker, jeg mangler et kvarter eller sådan noget. Ja, 2,5 kilometer. Så ses vi lige derhjemme og laver en status. Ja, det gør vi. Nu er klokken også ved at være mange. Jeg skal også have redigeret den her video. Det bliver en sen video, men sådan er det nogle gange. Så blev vi færdige. Jeg smider lige et billede af træningen her. Det blev til 15 km plus de 500 meter, eller rettere 1 km Garmin ikke lige tracket til at starte med. Og så har jeg løbet ruten, så jeg forstår ikke lige. Jeg har løbet en kæmpe omvej, så jeg forstår ikke, hvordan jeg kun kan have løbet 15,5. Når ruten var 15,9, og jeg endda løbet udenom ruten, fordi jeg kunne godt se, at da jeg kom heroppe i lyskrydset op ved Solskjaer, jeg kunne godt se, okay, der er jeg når ikke 15, hvis jeg følger ruten. Så jeg tror, fordi jeg løber ind i byen, at GPS'en ikke er så god, og det kunne jeg også se faktisk, da jeg rendte og løb, så den har skåret hjørner alle steder, stort set. Jeg ved ikke lige, om der er en anden GPS-type, man skal sætte den på, men sådan er det. Jeg har nok nærmere løbet slag på tasken 18 i alt, hvis jeg skulle gætte, hvilken er en stor forskel for det, jeg stod. Det var heller ikke helt planen, men jeg ville gerne have, at der stod 15 på uret. Nu havde jeg jo sagt, at jeg skulle løbe 15, så you gotta do what you gotta do. Det var en god tur, uanset hvad. Jeg vender den lige om, så der bliver til på. Det var en skidegod tur. Nu er klokken også 10 minutter over 9. Skal jeg redigere videoen. Det tager små 20 minutter at lægge den op og skrive thumbnail og beskrivelse og alt det der. Så 20 minutter. Skal jeg lige op have noget aftensmad, inden jeg skal i seng. Jeg ved godt, at det er ikke ligefrem det bedste at gå i seng på fuld mave. Jeg spiser en lille smule. Jeg skal have et eller andet, jeg har forbrændt 1000 kalorier. Så jeg spiser maden, drikker en Faxe Kondi. Så det er planen. Tusind tak, fordi I så med. Husk selvfølgelig at hoppe ned, like videoen, subscribe til kanalen. Og så ses vi. Ja, og husk lige at skrive, hvilken by der er, jeg skal løbe næste gang. Nu løber vi i hvert fald lige Frederiksberg er færdig. Det her, det var altså et part 1 i den nye serie, vi kører. Løb en by. Vi ses. Hej.